pas på, pas på pengene. Pas på, pas på pengene. Hvide telefon. Pas på, pas på pengene. Pas på, pas på pengene. Promutter, hvor ser du strålig ud i dag? Nok snak. Vareregning. Jeg vil have mine penge. Bank er en bank, Peter. Ja. Så er det lige, jeg spørger, hvor er den gode bank for gode mennesker? Du er en dårlig betaler. En dårlig betaler kan også være et godt menneske. Renten. Slangen i paradis. Det lille arbejderbejde. Du står der med alle dine lånte millioner. Klar til at købe dine traumer. Men nu, drømme, ja. Der er jeg millionær. Tænk dig det der lille ubetydelige tal, der lige tager toppen af glæden. Renten. Ebberød Bank. Pas på pengene. Gode penge for gode mennesker. Når de er nede i banken, efter du har underskrevet din gældsbevis med 30 års løbetid, de siger, nu har du frejret. Det har købet for 3,5 millioner kroner. Altså, mener de i virkeligheden, nu er du bundet til din gæld, din skyld, din skyld, plus renter i 30 år. Og vi ejer dit triste liv, til du bliver pensionist. Det er sgu da plumme rådet, mand. Nej, nej, nej. Det er lukrativ forretning. En evighedspengemaskine. Det er genialt. Og du regnede den ud, Peter. Ja, ja, jeg går tilbage. Og vi kender det hele. Men samtidig så afslører alle de andre, hele systemet, til at gå amok.